Hej og velkommen tilbage. Ja, sidst der så vi jo, at vi spillede mod United, og jeg fik den her skade på de her 7 måneder. Det gjorde så, at jeg var ude stort set resten af sæsonen. Jeg nåede lige at komme tilbage et par uger inden afslutningen på sæsonen, og nåede ikke at få nogle kampe. Jeg nåede kun at få trænet lidt. I Champions League, det gik egentlig udmærket, vi endte med at få anden pladsen i gruppen, overraskende nok, kan man sige. Vi mødte så Real Madrid, startede med at spille 1-1 på hjemmebanen, og så spillede vi så 0-0 på udebanen. Så egentlig okay resultater, kan man sige der, men desværre så vinder de på udebanemål, så vi kom ikke videre der. I ligaen, der endte vi på tredjepladsen, tror jeg det var. Ja, tredjepladsen. Hvor, ja, igen, jeg havde desværre ikke noget med det at gøre, så nu er vi i gang med preseason, og vi skal møde Southampton her. Kan vi se. Og vi tager sgu en kamp som mig. Og jeg skal åbenbart spille. Nej, jeg gider ikke spille med drugs eller lange afleveringer og ting. Gå væk. Vi skal bare ind og spille det ikke nu. Åh, det er godt at danse i forsvaret. Så har vi det tabt. Gustavo til Draxler. Midten. Indtil videre, der har været et enkelt lånetilbud på mig her i løbet af sommeren. Indtil videre, det er transfervindue. Men den gad jeg sgu ikke lige helt fald. Den faldt jeg sgu ikke lige for, synes jeg. For det var en eller anden lille lorteklub, der hed Hamilton, et eller andet mærkeligt sted over England, og det den havde jeg også sidste år, da jeg var i Bayern, og det nej. Det er simpelthen for lavt niveau. Danmark kunne være en mulighed. Der tror jeg, en af mine spillere ville sådan passe meget godt ind i forhold til, hvad skal man sige, det niveau, han er på. Tror jeg 71 lige nu. Så kan jeg sige, at jeg vil gerne have været højere, men det er lidt svært, når jeg ikke rigtig har haft mulighed for at træne næsten et helt år. Det var sådan lidt op og bak, kan man sige. Det var ikke den måde, jeg gerne ville have haft min, hvad skal man kalde det, karriere her, den skulle starte på. Men sådan var det, er det desværre jo. Det er der ikke så meget at gøre ved. Jeg vil heller ikke til at starte en ny karriere, bare for at undgå det der, fordi så kunne det være, at det skete efter 5 måneder eller whatever. Og så havde jeg måske, hvis jeg havde nået at spille en masse kamp, så havde det været træls. Så det gad jeg ikke rigtigt. Det følte jeg ikke lige for. Kom nu, drenge. Tag sammen. Rejs dig nu op. Kom nu. Løb. Uff, Arnold. Forbandet rødhåret knægt. Jeg kan nok træls, at min spiller ikke føler for at rejse op igen efter den takling der. Så havde jeg haft en chance alene mod mål, men ja. Nu tænkte jeg, at jeg måtte hellere være lidt flink og prøve at give et assist, for dem skal jeg åbenbart også have. Det er åbenbart meget vigtigt for dem. Ikke lige ligefrem, at det er mit speciale at give assist. Det er ikke noget, jeg interesserer mig så meget for, når jeg spiller som eneste striker. Er det egentlig en taktik, har det? Jo, nej. Nej, så jeg er stadig eneste striker, så det er sådan lidt, der lærer jeg, at jeg ligger og laver assist konstant. Hvad sker der, mand? Åh, dem blev rørt, så derfor. Det var med vilje. Det var med vilje, allesammen. Og så tager han ikke bolden, for helvede. Så får det op. Så skulle han lige stå og fedtspille lidt, så vi andre ikke kunne få lov til at få bolden og komme op mod målet. Skyder, jeg skulle bare på afstand, det var da fandme også lige meget. Og så, hvorfor skal du røre bolden? Kunne du ikke bare lade Martina ødelægge det hele, altså? For helvede. Hvorfor skal du ødelægge mit liv? Lige før jeg tror, Wolfsburg det er mere skadeligt for min karriere, end det er godt. Det er sikkert Benden, der smitter af på mig, tror jeg. Så, på ham. På ham, kom nu. Aggressivitet. Jeg kan ikke engang sige det nu. Vær lidt aggressiv, sagde man. Kom nu på ham. I den, for helvede. Vi skulle have været foran 1-0 der. Jeg skulle have scoret på det mål der. Det er ikke godt nok. Det er det bare ikke, du. Kom så. Hvad fanden over det European International Cup? Shit! Jeg troede bare, det var en venskabskamp. Ja, det er det jo sådan set også, kan man sige, men... Ja. Jeg troede bare, det var en fjol rundt kamp. Det er det så ikke.
Faktisk så passivt et hold kan være, altså, synes jeg. Ref, dommer, nu må du fandme lige vågne op, altså. Han tager en mand ned, altså, nu må du sgu holde. Så på ham, på ham, i ham. Jamen, kom så. Skal jeg virkelig selv til at gøre alting? 0-0, ej, nu holder I fandme ned. Hold kæft, hvor er det passivt spillet af Wolfsburg. Det er fucking godt. Det er jo ikke min skyld. Det er sgu da ikke min skyld, at de ikke kan finde ud af at fucking give mig bolden ordentligt, altså. Afbrænder. Det, nej, det er simpelthen bare lort, det der. Det var lort med lort på. Så dårligt var det. Nej, det var bare nej, det der. Det er fucking godt. Åh, fucking hell. Nå. Fuck it. Hvad hedder det? Ja, det var i hvert fald den første del af videoen. Jeg cutter den her indtil jeg spiller næste kamp, og så ses vi. Hej, og så er vi tilbage igen. Denne gang her i anden kamp her, der skal vi spille mod Sankt Etienne. Og det er stadig det her ting. Geil, hvad fanden den hedder. Jeg tænker, vi prøver igen. Og ser, om hvordan det går. Jeg gider heller ikke avanceret på dribling og holde op. Sankt Etienne. European International Cup. I'm scared. Nå, sådan er. Så gider jeg ikke presse mere lige nu. Hold nu med at spille så tæt bold, når I ikke finder ud af det. I er ikke gode nok til at spille wannabe tiki-taka ting. Jeg vil bare påstå. Udmærket forsøg faktisk. Jeg skal lige vente indtil jeg kan få lov til at komme ud. Ui, for satan da, mand. Skudkraft, drej plus en. Fedt. Målteknologi, ikke mål. Ah, den var ellers tæt på, den der, den var. Satan, mand. Det er meget fedt, vi også lige fik goal line technology på den. Bare lige for at være sikker på, at den ikke var inden. Ej, det er jo lidt der. Det har været kongemål, havde det. Luis Gustavo, Draxler. Oh, the skills to lave ingenting. Jeg kan godt lave det der. Jeg må ikke få lov til at kramme ham. Yay, jeg krammer ham. Fanden fornuftigt det der. Det er fornuftigt, der er nogen, der gider at tage chancen og skyde. Vælgen skulle nok bare passe den ind til mig der. Det havde været rimelig oplagt, men det gad han åbenbart ikke lige. Så det. Altså i og så er jeg altid glad selvfølgelig, hvis vi skyder eller scorer og vinder. Hold nu op med at gå defensiv. Nu må, hvis du bliver med at være defensiv resten af kampen, så forlader jeg klubben eller et eller andet. Nej, så tager jeg til et eller andet. Hvad fanden ved jeg? Ja, FCK eller den anden lortehold, Brøndby. Ref! Jeg blev lagt med min egen spiller ind i boksen. Jeg var straffe. Jeg fik åbenbart en stjerne finder for at ja, løbe lige ud. Lad mig nu komme tilbage. Altså, jeg gider ikke være skadet igen. Hvis jeg misser en hel sæson mere på at være skadet, så gider jeg ikke mere. I ham. I ham. Kom nu, pres. Hvor er presset henne? Kom så. Videre ud i ham. En eller anden. En eller anden. I ham. I ham. I ham. Markere, markere, markere. Ud på ham. Ud på ham. Ud på ham. Hold nu kæft, mand. Er det bare mig, der er de sindssygt passive, eller hvad? Eller er det bare, fordi jeg godt vil have, at de skal være mere offensive? Nej, få nu lige styr på den bold. Få nu styr på den. Nej, nej, nej. Satans. Det er for passivt. Det er så passivt, det er altså. Jeg ligger her konstant, jagter den lige på grænsen, og det eneste, I gør, det er at spille den frem og tilbage til ingenting. Yes, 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 yes. Har vi ikke en eller anden, der varmer op ude på bænken? Nå, så løber vi bare ud til kameraet. Se det nummer og navn, der står der. Husk det.
Det er meget godt, at han selv nåede at passe den, synes jeg. Det er ikke noget at komme offside. Så lige over det fjerne hjørne. Det var jo sådan en mærkelig måde at tage den med det ene minde, så bare ved at vælte over den. Jeg fik da skovlet den ind om ikke andet, så det er vigtigt. Det er vigtigt, at jeg skal have skåret nogle mål. Meget i starten skal man lige have bygget spilleren op først, jo, så han rent faktisk er brugbar, kan man sige. Det kommer an på, hvad klub man starter i også. Jo. Man kunne jo sagtens bare starte i et eller andet dansk superliga-gejl, eller noget ligegyldigt lort, som der ikke er nogen, der kan finde ud af at spille i alligevel. Jo. Eller man kunne vælge at starte lidt større klubber. Det var det samme, jeg også gjorde i 15'erne. Jeg ville starte i en større klub, fordi det var lidt sjovere. Og det er også det. Nu spiller vi i Wolfsburg, og forhåbentlig så kan jeg få lov til at blive god nok, så jeg kan få lov til at blive i Wolfsburg. Satans, reaktionsevne plus 2 i hvert fald, om ikke andet. Det var ikke godt nok, det der skud. Jeg har haft åbenbart haft 6 skud på mål. Jeg har skudt 1 mål. Scheisse også, da. Det går simpelthen for langsomt, det der drenge. Nu må I simpelthen til at vågne op. Hold kæft, hvor er det dårligt, det der, mand! Nej, hvor er det dårligt! Hold, hvordan kan jeg ikke mindst komme ind på målrammen? Hold nu kæft, mand. Ej, det er næsten pilen, det der. Det er, jeg har næsten lyst til at redigere det ud. Ej, bare roligt, det skal nok lade være. Jeg skal nok lade være med at være sådan en facing, der redigerer alt det dårlige ud. I kan få lov til at se alle chancer, gode som dårlige, og gode og dårlige beslutninger, osv. Op til toppen, osv. Draxler, vågn nu op for satan! Og nu må du kraft. Sorry, mit sprog, men altså, det der det var simpelthen for dårligt, at han ikke lagde den til op til mig der. Jeg mister al min energi på, at de ikke kan finde ud af at lægge den til mig, når jeg beder dig om det. Eller ikke, det gør jeg så ikke, men jeg antog, at han selv kunne finde ud af det. Og han har gjort det så udmærket de andre gange. Ref! Tak for det der! Der må sikkert også være noget attribut, eller man skal sige, altså stats, der bliver bygget op på, at jeg trækker straffespark og frispark og sådan noget. Nå, så bliver jeg skiftet ud, hva'? Ej, du har sgu da ikke skiftet ud, når jeg lige har givet straffe. Nu må du fandme holde. Jeg har næsten lyst til at tage mål med den lander. Nu må jeg se det ikke engang. Så lad os se. Kan han lige finde ud af at gøre det ordentligt? Hey, hey, hey. Den falske Rodriguez. Woo. Og ja, det er også noget andet, jeg bestemt mig for at gøre, at jeg vil spille hele holdet hver eneste gang, der jeg bliver skiftet ud. Når jeg bliver skiftet ud, selvfølgelig jo. It's Dante! I'm such a comedian! Ej, det må jeg ikke sige. Så bliver Dante sur. Det er bare for det der, hvad hedder det, 4-4 Tunes ind på YouTube, der er noget stealing and længere til. Det kan være, at nogle af andre også kender det. Der, hvad hedder det, det var dengang efter VM, at Thomas Møller blev med irriteret at danse så meget hele tiden. Hvad siger han hele tiden, det der, I'm such a comedian. Arnold! Run to the camera! Where the fuck is the camera? Nå, der er åbenbart ikke nogen kamera, der gider at optage det her. Jeg skal lige se igen den her. Det er de der frispark, jeg prøver at lave altid, når jeg sidder og spiller i Ultimate Team og sådan noget. Og nu lykkedes det sgu for en gang skyld. Så vil jeg sige, at man kunne godt have gået ud og bokse den der han så Arnold kom, men det gad han åbenbart ikke lige. Altså, jeg synes måske, man skulle overveje at skifte Arnold ud nu, hvor han har gul kort, men hvis vi har flere udskiftninger tilbage, selvfølgelig. Bare udopstrukt, godt det der. Julian Draxler, kan han selv komme ind og skyde på? Ah, den skal krydse den der. Lad os lige prøve at komme ud til kamera. Kan vi nå derud? Se nummeret, se navnet. Præcis. Jeg skulle ligesom ikke komme ind på forstolpen og så bare lægge den ind til closed post, men ja. Så måtte jeg krydse den ind til Arnold i stedet for, at han fik jobbet gjort, kan man sige. The little ginger kund, som man siger. Nej. Så, kom så. Nu synes jeg stadig godt, man kunne tage at skifte Arnold ud. Han har scoret nogle mål, og ja, selvfølgelig han helt også gerne have et hat-trick, men jeg tror, så kan han have tid til det alligevel, så det er nok godt det samme. Nu skal bare sørge for at løbe så meget med de andre spillere som muligt. For lige sørge for at trække lidt energi ud af dem. Så er det største chance, at jeg får lov til at spille. Åh, oh, nej.
det er godt nu. Kom nu, drenge. Hvorfor er det til træls, at jeg kan få lov til at overtage alle styringen? Jeg også skal sætte til, at de skal spille aggressivt, eller offensivt, eller sådan noget. I stedet for, at jeg skal sidde og stille og roligt afvente på, at dommeren, eller dommeren, træneren tager sammen til at gøre noget fornuftigt. Godt, Dante. Lad os se, hvad de kan. 5-0. Jo, jo. Ah, men for helvede, du skulle starte. Jeg ved godt, du gad at tage bolden, men kunne du ikke bare lige have været sød og rørt den? Skal vi ikke lige trække tiden lidt? Professionel tidsudtræk. Nå, jo, jo, det er PSG-stadion, vi spiller på. Fedt. Det anser jeg da, når der står PSG oppe i toppen i hvert fald. Kigger ikke engang lige, hvad stadion det var, vi spillede på. Jeg antog bare, det var et eller andet ligegyldigt lortestadion. Ja! 5-0. Og et mål mere, den er på vej ind. Paris Saint-Germain. Shit! Det er sgu da meget godt. Hånden over 7,7. Et mål, tre... fint nok. Kunne det have været bedre? Og Arnold selvfølgelig 9,1. Arnold spiller altså også godt, vil jeg sige. Var det ikke også ham, der lavede assist til 2 eller 3 mål, tror jeg. Han klarede det i hvert fald ret godt, skal vi ikke sige det sådan. Jeg tænker, vi lige skal se den der lille tabel her, for den lille European International Cup, som den nu hedder. Indtil videre har vi spillet mod St. Etienne og Southampton, kan vi se. Vi har 4 point. Vi spiller desværre uafgjort mod Southampton. Så vi har en sidste kamp mod Zenit, og så skal vi... Jeg ved faktisk ikke, om vi skal spille 6 kampe i den her opvarmning, ting også. Anyways, det bliver i hvert fald i næste episode, så ja, vi tager den derfra, så ja, vi ses snart igen.